Nu vil jeg vise, hvordan man finder arealet af en rektangel. Først sletter jeg lige koordinatsystemet og sætter det her trådgitter på. Så vil jeg gå op og lave en tilfældig rektangel. Jeg trykker det bare frem. Jeg tager knap så stort. Sådan der, og jeg lukker den. Nu kan vi gå ind og tælle, hvor mange tern der er inde i en rektangel. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tern er der inde i en polygon. Det vil jeg også kunne se herinde i GeoGebra. Der kan jeg faktisk se heroppe i mit polygonværktøj, der er der 24 felter inde i. Det vil sige, at mit areal er 24. Men hvordan kunne jeg så beregne det? Jo, jeg kunne også beregne det ved at sige den ene side gange med den anden side. Og hvis den ene side den er 4, 1, 2, 3, 4, og den anden side er 1, 2, 3, 4, 5, 6, så får vi et regnestykke, der hedder 4 gange 6, og det giver 24. Altså den ene side gange den anden side er arealet af en rektangel.